Når man som myndighed har brug for, at befolkningen i en given situation skal have en bestemt viden, så er det vigtigt, at man formulerer sit budskab præcist, handlingsanvisende og med de relevante informationer for målgruppen. Og det er nøjagtigt, hvad kurset krisekommunikation handler om. En undersøgelse viser, at befolkningen nogle gange har svært ved at forstå, hvad vi mener. Den viser blandt andet, at myndigheder og organisationer, de kan være meget mere tydelige, når de kommunikerer med borgerne om, hvad er det for en situation, hvorfor er situationen farlig, hvad er det, borgerne eller folk skal gøre lige nu, for det første. Og for det andet, så viser den, at myndigheder og organisationer godt kan være tilbageholdende med at fortælle folk om, hvordan situationen udvikler sig, simpelthen fordi de ikke lige helt synes, at de har overblik nok til at gå ud og fortælle om tingens tilstand. Vi har et effektivt beredskab til at håndtere de ulykker og kriser, der opstår i samfundet. Hvorfor har vi så brug for et effektivt krisekommunikationsberedskab? Vi skal kommunikere som myndigheder, fordi at kommunikation er en del af krisestyringen. Det er en måde at lede og håndtere krisen på. For det andet skal vi kommunikere, fordi at det skaber tillid blandt borgerne. Og når borgerne har tillid til myndighederne, så hører de efter, hvad myndighederne siger. Og for det tredje, så har myndighederne pligt til at kommunikere, for borgerne har ret til i et demokratisk samfund at vide, hvad det er, der sker i en krise, og hvordan de skal forstå udviklingen. Når det skal gå rigtig stærkt, og danskerne skal advares hurtigt mod virkningen af en ulykke, er vi blevet flittigere til at bruge sirenevarsling og beredskabsmeddelelser. Men det er langt fra altid, at det får den ønskede virkning. Nogle gange reagerer danskerne slet ikke, som vi ønsker, de skal. Så spørgsmålet er, hvorfor går det galt? Det går galt der, hvor myndighederne skal være klare omkring, hvad er det, der sker i en krise. Hvordan er det, krisen udvikler sig, og hvad det er, folk skal gøre. Og vi skal have mod til at kommunikere også om de usikkerheder, der er i en krise. For kriser er karakteriseret ved usikkerheder, og ved at man ikke ved, hvor situationen ender henne. Men kender vi ikke det fulde omfang og de fulde virkninger af en ulykke eller hændelse, er det måske bedst at holde mund og ikke sige noget. Man kommunikerer også, når man ikke kommunikerer. Så myndigheder og organisationer, der går ud og ikke udtaler sig i kriser, de giver folk rig mulighed for selv at prøve at skabe mening med, hvad der sker, og selv måske at finde ud af og finde på, hvad det er, de tror, der foregår, og hvad de tror, de skal gøre. Og det er rigtig, rigtig uhensigtsmæssigt. Jo mere myndighederne og virksomhederne går ud og kommunikerer om det, de ved, og om det, de ikke ved, jo mere får de lov til at sætte sig på dagsordenen, og jo mere er det dem, der faktisk styrer agendaen og styrer udviklingen af krisen. Det kan være en udfordring at prioritere, hvilken viden, der er vigtigst at give til borgerne. Og det kan være vanskeligt at omsætte sin egen ekspertviden og sit eget fagsprog til korte, fyldestgørende budskaber og i et klart indsøgt sprog. På kurset lærer du at prioritere, altså sortere i din information, så du kan lave klare, entydige og relevante handlingsanvisninger, som kan forstås. Vi kan blive bedre til at kommunikere mere tydeligt, gøre det hurtigere og gøre det mere præcist.